Det var den der weekend, vi snakkede om, hvor vi så skulle på øve, hvor så vi nok ikke skal lige være så. Fuck. Oh my god. Fuck, jeg vil dø. Damn. Okay. Ja, er du okay? Fik du en pomfrit galt i halsen, eller hvad? Jamen, jeg træk bare vejret, og så kunne jeg bare mærke en lille klump, der bare røg ned. Og bare chokede mig. Se, det er så kæft. Trækker bare vejret, altså. Og man kan jo ikke gøre, man kan ikke få lov til noget nu, altså. Gid du bare blot med fucking på at klippe mig, hva'? Kunne man få et fucking våben i det her spil, måske? Jeg er knippet! Hva? Jeg tænkte, at jeg skulle de flere eller andet, men... Ja, gør det, man. Hvor er hun den bitch? Hun er her, man. Fucking bitch. Nå, man prøver at være sej. Åh, det var overhovedet ikke sej. Kom her. Jeg smoker alt. Smoke weed every day. Revival. Prøv, jeg har et våben med fucking 16 bullets, hvis jeg er med det. HELP! Stop! Jeg skal ikke... Jeg vil bare... Jeg skal ikke have det. Kammer du bare ind. HELP! Tag lige den her kanyle i brystet. Åh, det føles ikke så godt. Det er amfetamin. Gå ud! Det er amf!